at kigge helt over. Fragget, man. Jeg kan fragget. Jeg er cracking. Okay, jeg skyder. Prøv at se, nu er det ikke min skyld. Jeg gør sådan her. Så hvis du dør nu ikke, så er det bare nederen. Sådan der. Prøv lige at gå tilbage. Svin! Der stod ikke last alive. Der stod... Goal game winner. Så jeg kunne godt have gået bagud, men jeg gjorde det jo ikke. Okay, nu er jeg sur, nu er jeg sur. Jesper, jeg nakker dig med den her. Øj, svin. Nej! Svin, man. Okay, hvis du vil have det på den måde der. Okay, Jesper, prøv at bruge dit shield nu, så lad os se, nu kan jeg nemt åbne dig. Kom med dit shield. Hvor er du henne, Jesper, din fag? Kom med dit shield, så skal jeg åbne dig. Hvor er du? Hvor er du? Kom, tag dit shield på så. Svin. Bring en shield med og en klamme af. Ja, okay. Prøv at se, runden er næsten slut på runden. Du kun har taget 8 runder, du skal tage 20. Så tag 24. Så kom med dig, Jesper. Svin, mand. Jeg troede, du skulle til shield på shield. Okay, jeg skal nok møde en aktion. Prøv nu. Du får ikke en chance, det her. Så kom, Jesper, så kom. Smartass. Og så bruger du selvfølgelig ikke... Oj. Kalder det crap? Jeg ikke noget med China Lake, det er det eneste, vi aftaler. Ja, vi har aftalt bare China Lake. Hvorfor var det ikke headshot? Rams 4. Hey, men du er derinde også. Jeg var lige gået derinde, på grund af, at jeg tænkte, jeg kunne overraske dig. Og her er bare, jeg åbnede 2 gange tak.